Mathias, med den anden trænings testkamp i den her uge, 37-26 over Skjern, og også en stor sejr i tirsdags over de norske visemestre. Hvordan er fornemmelsen efter de første par kampe her? Den er god. Det er dejligt at komme i gang med at spille lidt kampe i stedet for at bare løbe rundt hjemme i træningshallen. Så har vi vundet begge kampe. Det er selvfølgelig også altid lækkert at vinde. Jeg tror ikke, man skal lade sig forblinde af, at vi har vundet de her kampe overbevisende. Vi er mange af de samme. Der er mange genganger, så spillet det sidder fornuftigt. Men der er altid lidt hister her, der skal pudses af. Men det er dejligt at være i gang med. Den resterende del af programmet, hvad står det på? Jamen, det står på en forfærdelig masse træning. Det ser vi frem til, og så har vi nogle flere til træningskampe, og så drager vi en tur til Norge på et tidspunkt i august, og skal derop og bide lidt skære med nogle hold derop og teste os af i de norske fjelde. Blandt andet mod god gamle Bertram Opling skal vi op og se, om vi ikke kan få skudt hul på ham. Og så skal der vel også ud og sælge nogle grillpølser ud på Smukfest i næste uge. Ja, det håber jeg. Det har jo været en fast bestanddel, det har jeg prøvet en del gange. Så det ser jeg frem til, at jeg skal servicere de kære gæster på Smukfest. Så ja, det bliver også en del. Det skal vi på torsdag, så det ser vi også frem til.